Det er søndag, og det er regn. Første dag i denne uge på en søndag er det regnvejr. Men det gør jo ikke så meget. Jeg optager min hverdagshistorie indendør og kigger på regnen indenfor og ud. Men i dag er det en særlig hverdagshistorie. Jeg vil prøve noget nyt. Jeg har fået en idé. Det fik jeg i fredags. Jeg vil opsige mine 4 pensionsordninger. 1,5 millioner. Selvom jeg får lov til at betale 60% af min skat, så vil jeg bruge de resterende til at blive selvstændig igen. Jeg vil være selvstændig min sidste år på den her klode, og jeg har et projekt, der hedder Projekt Ny Dag, en online-avis for Vestlondon. Og det, hvis det skal være, så skal det være nu. Det er nu, vi har brug for en avis med holdninger om Vestlondon. Og det vil jeg tale om nu i hjørnet af mit lille tv-hjørne. Så hop med ind i vores lille kronik-tv. I dag er det om at hæve sin pension, 60% i skat, men resten går til mit projekt Ny Dag. Hvad siger I til det? Er det noget, vi skal gøre, eller hvad? Er det fornuftigt for mig? Er det for at gøre mig tilfreds med livet, at jeg har prøvet det? Så det vil jeg prøve. Det er sjældent, jeg viser, at jeg har en mikrofon i t-shirten. Men i dag har jeg lyst, fordi i dag handler det om, at jeg skal fortælle eller snakke om mit projekt, som jeg egentlig brænder for at gøre. Jeg tror og vil gerne bruge min sidste år som selvstændig. Jeg fik en tanke i fredags om, at Lolland har brug for en avis. Fordi vi har ingen avis. Så jeg har overvejet... Nå, jeg skal lige have noget. Jeg har en tus i halsen. Jeg skal lige have noget at varme mig på. En tusse er ved at hoppe op i halsen. Skål i ingefærdshjort. Men jeg tænkte i fredags, jeg har 1,5 millioner i pensionsordningen. Skulle de ikke ud og arbejde her de sidste år af mit forfærdelige liv? Så passer det med, mit liv startede som selvstændig, mit liv slutter også som selvstændig. Og jeg lever på den måde, jeg leve af råberstum. Ikke noget med at lægge noget til sige, og ikke noget med at have guldkål liggende til en gang i 70'erne, når man en gang i 70 år ikke... Nej, leves, mens man er her. Og jeg synes det egentlig, 1,5 millioner, og hvis vi træder 60% fra, så skulle jeg nok kunne få projekt Ny Dag på benene. Så det er på tide, at Lolland får sin avis igen. De havde den i 90'erne, og alle var lykkelige for, at Ny Dag var der, de var. I 2024 kommer jeg ind i billedet. Jeg vil genopleve 90'ernes dejlige partiavis Ny Dag. Det er godt nok, i 2024 bliver det ikke partiervis. Det handler ikke om at profilere Socialdemokratiet. Nej, det handler egentlig om at fortælle Vestlolland og Lolland alle dejlige oplevelser her på Lolland. Så dengang var det en partiervis. I dag bliver det en meningavis, hvor alle meninger er velkommen. Så det vil jeg måske
gerne prøve at sætte i søen med mine sidste pensionspenge. Nu skal jeg finde ud af, hvordan er det at hive pensionspenge ud af systemet? Hvordan er det, at skattevæsenet synes, at de vil beskatte mig for 60% af dem? Og hvad er der så tilbage? Og så må vi tage den derfra, men jeg kunne godt tænke mig, at mit lollandske eventyr starter på den her fantastisk måde med at give Lolland en avis, en mening, maskinen der kan skabe ting og sager. Det skal være en avis, postkort, video, og det skal ikke være på avispapir, men online. Fordi det er alt for mange penge at proppe i et nystartet avisprojekt for at lave det i papiravisen. Så vi må jo spare. Jeg har jo ikke Joachim von Sand pengetank. Jeg har jo kun min egen, og den er begrænset. Så det bliver en online avis. Og det passer også. I 90'erne var det en avis. Så vi flyttet op til 2024, og så er vi online, og vi vil have alle meninger til. Hvad siger I til projekt Ny Dag? Er det noget, jeg skal og har lyst til? Og vil I støtte projektet? Vil I ikke støtte projektet? Vil I synes, det er for mærkeligt? Eller er det godt? Eller nu vil jeg bruge hele august måned til at gennemtænke tanken, og så se, hvordan jeg får udmuntret den i den tanke. Det havde været endnu bedre, hvis jeg kunne få Folketingets opbakning til at lave projektet for mig. Jeg er idémand, og Folketinget kommer med millioner, men den sandsynlighed for, at de gør det, er 0. Så for at få projektet ud over rampen, så er det kun et spørgsmål om, at jeg bruger mine surt opsparede pensionspenge og lader staten få de 60% af resten går til projektet. Og jeg er 62 år, og vil alt gå vel, hvis jeg bare kan holde tankerne flyende til 67, så har jeg jo egentlig også fået, som jeg vil have det. Jeg slutter, som jeg startede. Og hvad selvstændigt, tænker store tanker om, hvordan man kan udmønte det her samfund. Det gjorde jeg også i 80'erne, og det vil jeg også gøre her i 2024. Så det er min hverdagshistorie denne søndag. Har udtænkt store tanker om, hvordan fanden får jeg skabt det jobeventyr til lille mig til de sidste 10 år på arbejdsmarkedet. Og det kunne være, at jeg skulle være selvstændig og hoppe ud i det igen og bruge min surt opsparede pensionspenge til det. Jeg er spændt på at høre, hvad I har lyst til at fortælle. Som sagt, er I altid velkommen på alle mulige platforme, hvor I kan finde mig og ytre sig om det ene eller det andet. Jeg svarer så godt, som jeg kan. Alle dem, der finder mig på de forskellige platforme. Jeg nævner ikke platformene, det må I selv ud at finde, og så tager vi en derfra. Kan være, vi om 2 måneder kan prale af projekt Ny Dag at komme på benene. Det vil vi aldrig. Måske finder du ud af, at Ny Dag fungerer bedst som podcast, så gør vi det. Nu måske finder du ud af, at en videokanal på YouTube er Ny Dags mulighed for at få tingene ud over rampen. Det må vi finde ud af de næste 2 måneder.
indtil da må jeg have det så godt, og jeg har min søndags indfærdsjob og nyer med stor fornøjelse. Og min tebirkes har damp af, de var varme, da jeg satte dem. Nu tror jeg, at de er lige til at spise. Dejlig, dejlig med remons i. Og det. Så, og min te, så har jeg stået og troet, så den er lige klar. Imens jeg reagerer, så har jeg tebirkes og te.